løse mulakusser for dig selv og for din store søstre. Godmorgen alle sammen. I dag er det simpelthen tirsdag, og jeg er lige stået op. Jeg har egentlig bare tænkt mig at filme en vlog i dag. Jeg tænker, at vi skal stå op nu. Vi kan se lige, hvor hun har to kufferter her. Er du klar til den store dag? Er vi klar? Ja. Vi vågnede klokken 6, så det var rigtig godt, fordi vi har fisket over det hele. Vi kan putte dig i en af kufferterne. Det synes jeg er en god idé. Nå, Ole. Jeg har tænkt mig at spørge dig om nogle spørgsmål. Stil dig nogle spørgsmål. Ellers tak. Du har ikke noget valg. Hej hej. Du skal jo egentlig flytte til Australien, ikke? Mm. Jonas, du skal holde kæft. Ellers så bliver jeg nødt til at slukke for dig. Jeg har muted mig selv. Okay. Hvor skal I bo hen? I Manly, i Sydney, tæt på vandet. Manly er en lille by, der ligger lige tæt på vandet. Der er lige i centrum, så det er sådan. Så i Sydney? Det bliver vildt. Jeg har hørt om, at det skulle være sygt. Hvad skal du lave nu? Jeg skal opleve Australien. Jeg har aldrig været Australien før. Bare rundt og se, hvad det byder på. Du skal ikke studere eller arbejde? Eller... Altså, hvad skal du? Jeg skal i hvert fald ikke studere. Lige hun også lige blevet studeret ud. Så det er også lidt sabbatår for dig. Umulighed, ja. Fordi at, så kan jeg komme med derned med, i forhold til min fars job. Så jeg skal ikke af med 30.000 kroner for at rejse derned. Plus 50.000 for at bo derned. Så derfor er det en mulighed. Folk har spurgt, hvorfor det er en kæmpe mulighed. Ja. Det er jo derfor. Ja. Du kommer med gratis, faktisk. Ja, det er det. Fordi jeg er under 21. Jeg skulle ikke komme med, fordi hun er 24, og min søster er over der. Så skulle jeg selv stå for det hele og sådan noget. Hvornår kommer du hjem igen? Jeg er der i starten kun i sådan noget en måned, 5 uger, fordi jeg skal hjem og har noget arbejde. Jeg er blevet til at komme hjem til. Så har jeg også min kæreste, som det nok bliver lidt hårdt med, især fordi at der er tidsforskel på 8-10 timer eller sådan noget. Det bliver generelt lidt svært at kommunikere, hvis det ikke er om natten. Ja. I starten, jeg skal i hvert fald hjem der, og så må jeg se, at jeg skal nok holde jul dernede også med jer og sådan noget. Ja. Jeg tænker, at jeg bare tager en dag i gangen. Jeg ved jo ikke, hvordan jeg kommer til at trives sådan noget. Så det er lidt svært at beslutte på forhånd. Du tager lidt, som det kommer. En måned selvfølgelig er stadig meget for mig. Jeg har jo ikke været ude at rejse i så lang tid. Folk er også meget sådan noget, hvad med I min? Men vi slår ikke op. I slår ikke op, selvfølgelig. De er stadig sammen, og de finder ud af det. Og hvis det bliver for hårdt, så kommer Olivia også hjem. Han kommer også ned og besøger Olivia på et tidspunkt. Min far skal jo bo der i 3-4 år, og det er jo slet ikke noget. Det jeg skal jo være der sådan. Ja, det er faktisk min næste spørgsmål. Hvor lang tid skal far bo der? Han skal bo der i 3-4 år plus minus. Altså det kommer an på forlængelse med arbejdet. Ja, hvordan de har det med os. Du ved, det er lidt svært at sige nu, men det er sgu lang tid. Er det kun dig, far? Fars kæreste skal også med. Så bliver jeg 3. Hvem kommer du til at savne mest af dine søstre? Det må være Jus. Det var bare mig. Det er jo klart. Hvorfor tager I til Australien? Fordi far på arbejde. Præcis, fordi far på arbejde. Hvad gør I med sådan møbler og ting? Min far har fået en container dernede med alt, der har været i vores hus. Alle deres ting ned dernede. Jeg har kun fået en seng og et tøjstiv med dernede, fordi at du ved ikke, jeg ved ikke, hvad jeg skal være der. Det er jo ikke bare lige at få ting med fra Australien, så jeg har rykket alle mine ting fra mit værelse sådan noget over til min mor. Og så de første 2 måneder, fordi der går 2 måneder før det kommer, så bor vi i Airbnb. Mit sidste spørgsmål er, har du fået vacciner? Jeg har fået 4 forskellige, tror jeg, og så har jeg lige fået en af dem genopfrisket igen. Mm. En af dem, det var bare stivkrampe, den havde brug for, og så har jeg fået sådan noget mod hjernebetændelse. Hvad med visum? Hvad med visum? Det ved jeg ikke noget om. Det har jeg bare styr på igennem hans arbejde. Så du er rigtig klar? Ja, hvis jeg har lyst, så kan jeg også arbejde og studere noget, men... Pas. Jo, jeg har fået et diplomatpas. Diplomat! Ej, jeg har ikke engang set det endnu. Jeg måske, at jeg skal se det. Er mit pas billede. Og det er sådan et godt sådan model-agtigt, så lavede sådan et. Det tror jeg ikke, det er. Det var egentlig lidt... Hvad med din søsters kæreste, der kunne måske savne mest? Hvis bare Jonas er med her. Altså sådan, jeg mindst kommer til at savne, det er jo nok Jonas. Ja, vi fungerer sgu ikke så godt sammen. Altså sådan... Så han købte sådan en regnjakke her på sidste. Nej. Hvad siger du til det, Jonas? Jeg er virkelig glad for en regnjakke. Jeg vil gerne have tørt regn snart. Det skulle sundt, hva'? Har jeg sagt, du må kysse mig? Okay, vel. Så er klokken blevet 10:30, og vi skal smutte. Jeg vil med. Going home. Kan jeg ikke lige kravle ind i den her kuffert? Jeg har valgt det blå outfit i dag. Jeg ved ikke, om det er for blot, men altså. Æ, ro på. Med sko på. Mine 2 kufferter. Ro på. Den ene lidt pænere end den anden. Skal jeg løfte dem? Nå, du skal være i lufthavn klokken 11:30, så vi skal afsted sted, inden vi kommer fra sengen. I omdrejninger, Carla. Hvor varmt er det egentlig i Australien lige nu? Mellem 17 og 21 grader, tror jeg. Vi ses. Prøv lige at overveje den her kuffert, den er så få. Vil du tage den her? Den passer til dig. Ej, jeg gider ikke. Du skal have en min kuffert. Mener du det? Ja, det er derfor, du skal med. Ej, mener du det? Ej, hvor tavlet. Har du husket din AirPods? Jeg glemte ikke vores mobil. God start.
Står vi her på stationen. Vi er også Slev Allé og skal tage toget ind til... Nu kommer den sgu. I can't let them take my soul. See, we was cool right before I hit the fence. But I hit the fan when I got him down and pinched. But I took a break, I had to leave and go. Vi tager nogle luft af Insta-billeder. Det skal du også til. Look at my lad name, A. Kent. Cooking on the stove, that's the way he paid the rent. Working on the pole, that's the way she paid the wishing. Better watch your soul, cause you know they trying to get it. Yeah, yeah. I learned my right from wrong on a song. I let my heart bleed on my sleeve through my... Se, hvem der er kommet også. Hej, hej. Så kommer far endelig. Nu er der på tide. Og Mils er der. Mils! Hvad satan? Så er vi klar, hva'? Nej, den skal. Kom og hjem. Åh, bøks. Det smækker, eller så kan jeg bare glæde. Ej, hvor sjovt. Du kunne være kommer også hjem til dig, ikke? Det er en god ting, jo. Ah, hvad snakker du om, far? Jeg er i Sydfrankrig. Bæk skal også med. Hun har også pakket sin lille rygsæk her. Hun er klar. Nej, hun skal ikke med. Olivia, hun har simpelthen været i Zara, og så har hun sprøjtet Emils parfume på, så hun går rundt og dufte ham. Og du har hans hoodie på. Bæk, hun græder hele tiden. Åh, han løber så hurtigt. Åh, lille sofus. Ej. Ej, det ser så godt ud. Jeg tror faktisk også, jeg skal have sådan en. Så er de klar. De har fået tjekket deres bagage ind. Ej, men så er vi lige med et billede, og så ser vi på det. Åh, oh, det er så godt. Okay. Er I klar? Ja, ja, ja. Det er så godt. Godt, ikke? Kom og snak. Det gør det også nu. Ej, jussemulakuser. Hvor er det godt, ikke? På dig selv. Og på din store søstre. Rebecca. Og mor. Og mor. Skal der grine? Skal der ikke græde? Du er ikke ked af det, hvad? Jeg skal nok lige vide, når vi kommer. Vi kommer sent om aftenen, så vi kommer kl. 11 om aftenen, så det er om formiddagen, hvis jeg er. Se, vi er fremme i morgen for os. Så er de væk. Så har vi fået lidt frokost her, og en islatte med karamel. Og så tænker vi egentlig bare, at vi skal sidde her og arbejde lidt. Fejre de endelige. Prøv at det skåler vi lige på. Endelig. Vi sad på Espresso House i 2-3 timer. Klokken 4:30. Så vi sad der ret lang tid. Vi fik arbejdet en masse, og nu er vi taget ud for at shoppe lidt, eller bare kigge på lidt forskellige ting. Vi er H&M, og vi har fundet lidt, eller faktisk super kedelige ting, bare sådan på. Men altså. Vi har prøvet sådan en nederdel, som kunne have været cute til, men vi kunne ikke finde den. Så vi prøvede sådan en her BH, og den er så god. Altså det er sådan en uden stropper, så hvis man har sådan en off-shoulder bluse på, så kan man have sådan en her på. Ikke reklame det her, bare en anbefaling. Vi køber det sgu, ikke Bex? Vi får det hele sammen. Der er faktisk også nogle små stropper med, hvis man ikke har det er fandme smart. Så skal vi i spænderiet. Ej, hvorfor begynder du... Hvorfor begynder du at græde, Bix? Så begynder jeg også at græde nu.